I dag, Ja. så skal vi campe. Altså, Der, ja. ja, og så har vi, Du skal sige, som du kan se, i dag skal vi campe herude. så camper vi, og så sidder vi herinde bagved, og så, ja, så har vi noget PlayStation her, Ja, skal vi vise. PlayStation, Ja, og så har vi noget papir. Vi har også noget chips inde i tasken, ja, og vi har en madras, vi kan sidde på. ja, og En så fed kan madras. vi hvile os. Ja, vi kan hvile os på madrassen. Hvorfor tager du ikke din jakke af? Vi har også noget lys. Vi tager lige lysen her. Nu lægger vi lige her. Nej, hvad så vil du lægge den omvendt? Det er bedre, hvis den ligger omvendt. Vi lægger den lige herover. Sådan her. Sådan der. Så, nu er der masser af lys. Se. Okay, se, og det er Josef. Og Du ved, jeg spiller for Danmark. ja, Jeg spiller for Danmark.